af Kim Nybom og Lise Svelberg Frydendal. Arne Stampe fra Hvidebæk har et flag. Et ganske specielt flag. Egentlig ligner det som mange andre Dannebrugsflag, men Arnes har påskriften Hvidebæk, og så har det været med hvidt omkring til store sportsbegivenheder. For eksempel til OL i Rio i 2016, og nu er det også lykkedes ham at få det med til VM i Rusland. Ja, faktisk helt tæt på landsholdsspillerne. Men det var væsentligt sværere end at klø sig i nakken. Det har jeg brugt lidt tid på, siger Arne Stampe. Det er en underdrivelse. Længe før Arne Stampe pakkede sin kuffert i Hvidebæk og drog mod VM-land, måtte han søge om at få sit elskede flag med sig. Læs også, landskendte OL-fans, vi var dus med kronprinsen. Når man har et flag med på over en gang 1,5 meter, skal man lave en ansøgning for at få det godkendt via FIFA, forklarer han. Arnes flag måler omtrent 3 gange 2,5 meter. Så derfor ansøgte Arne hos FIFA, igen, og igen, og igen. Først i 4. forsøg fik han lov til at tage sit flag med. Vi fik det der med igen, siger han nettet, og så kunne VM gå i gang. Et flag mod 25.000 peruvianere. Arne Stampe og hans medrejsende har billetter til Danmarks 3 gruppekampe og til en eventuel 1/8-delsfinale. Men de regner med også at købe ekstra billetter undervejs til andre kampe. Jeg er lidt sportsfanatiker, og jeg vil gerne ud og se lidt forskellig sport. Nu er det Rusland, og så må vi jo afsted der. Læs også, Rusland er klar til VM med bureaukrati og håbets overskæg. Arne Stampe, til venstre, hans rejsefælle Brian Hvidebæk og Hvidebæk-flaget sammen med den danske badminton-sølvdue Christina Pedersen og Camilla Rytter Juhl under OL i Rio 2016. Copyright privatfoto. Arne og hans Hvidebæk-flag har nu sammen med 600-700 andre danskere overværet Danmarks første landskamp på stadionet i Saransk. Det er jo stort. Der var en fed stemning på tribunerne, selvom vi var i undertal, forklarer han. Igen lidt af en underdrivelse. De 600-700 danskere måtte skråle igen mod omkring 25.000 peruvianske fans. Og så hjælper et Hvidebæk-flag ikke det helt store. Heller ikke selvom det måler 3 gange 2,5 meter. Når de gik i gang med at synge, var det meget svært at høre os andre, forklarer Arne Stampe. Men Danmark slog som bekendt Peru, og resultatet til trods var alle, selv de mange peruvianske fans, glade efter kampen. Læs også, at du VM-krøn, bluff dig til ekspertniveau med 10 fodboldfans. Vi fik hånd fra flere, der sagde godt spillet, selvom de ikke mente, at det var helt fortjent, fortæller Arne Stampe. Og så måtte Arne Stampe og hans flag på nye eventyr. Andreas Cornelius, Mathias Sanka Jørgensen, Nicola Jørgensen og Victor Fischer bliver foreviget foran Hvidebæk-flaget efter Danmarks 1-0 sejr over Peru. Foto, privat, helt tæt på landsholdet. Arne Stampe fra Hvidebæk er med egne ord ikke så autoritetstro, så han satte sig for at finde det danske landshold på stadionet. Og han kom hurtigt på sporet. Vi gik nok igennem en kontrol, kan jeg forestille mig. Men når man kan komme forbi, så gør man det, fastslår han. Ingen tid var Arne og hans Hvidebæk-flag pludselig helt tæt på de danske helte. Var meget glade, og så passede det med, at vi fik mulighed for at tage nogle billeder sammen med dem, og de kunne skrive på flaget, fortæller en tilpas Arne Stampe. Læs også, så er den her. Lyt til Helmeier og landsholdets nye VM-sang. Ikke kun Arne var tilfreds med arrangementet.
Landsholdet har lånt det ene billede til holdets Instagram-profil, og foreløbig har Arnes hvide beklag høstet over 7.000 likes. Billedet har fået mere end 7.000 likes på landsholdets Instagram-profil. Foto, screenshot fra landsholdets Instagram-profil. Nu har Arne Stampe og flaget fra Hvidebæk begivet sig mod Samara, hvor Danmark spiller næste VM-kamp. Efter 15 timer i 3. klasses russisk bumletog er de og rejsefællerne ankommet og klar til flere store oplevelser. Og forhåbentlig nu en dansk sejr.